start of physical again. Du vil godt forklare omkring dogtailen, som er en twister arm, men lidt anderledes end andre twister arm. Meget, meget stærk. Så ja, øden den river den ikke af din krog og så videre, det sker ikke. Og vi kroger den op lidt anderledes end normalt, hvor vi har krogen sittende bagefter selve dogtailen. Det vi gør, det er, at når, dogtailen svømmer igennem vandet, strækker den sig ud, og så er krogen placeret omkring halen, hvor det er, at fisken den bider. Så på den her måde, der får du flere fangster, fordi du fanger dem, som egentlig mere napper til den, og måske ikke nødvendigvis sluger hele arven. Unikt ved den her originale dogtail, det er det sjove lille andehoved, den har her foran. Som egentlig bare til at starte med var lavet som gimmick, men at fundet ud af, at jamen, det er med til at fixere den mere på linen, så den ikke bevæger sig op og ned. Så når du fisker her, bliver den sittende her, i hvert fald indtil fisken den napper i den. Og det er med til, at jamen, fanger rigtig mange fisk på den her, og den går ikke i stykker. Så når du fanger fisk, afkroger du den bare, den kroger yderligt. Og jamen, så fisker du bare videre. Det her materiale, den er lavet i, er ikke giftigt og organisk opløseligt. Så det vil sige, at jamen, den går i et med naturen i løbet af noget tid. Et, to år eller sådan noget af den stil. Og jamen, det er vi rigtig, rigtig stolte af, at vi første i verden, der kommer med sådan nogle ikke giftige gummiavn til fintech-fiskeri. Det er mega fedt. Og jamen, de er ikke dyrere end så mange andre gummiavn. Endvidere så er der også en dip, en duck dip bliver den kaldt, hvidløgssmag, som du kan dyppe din bait i. Hvis du lader den ligge i den her dip i 14 dage, så svulmer din arm op til cirka dobbelt størrelse. Og det er rimelig blæret. Lad os så demonstrere den. Now I want to show you how it works. See? It comes from the back, try to bite in the tail, and there is a hook. There you can see where the hook is, in the front of the mouth of the fish. Now here you see the bait slides up a little bit on the leader. Put it a little bit down, stretch it here a little bit, and the hook is there where it has to be. We try it again. See, it's a deadly weapon.
here. The hook is very in there or in the beginning of the mouth, and it's safely hooked, and you have it easy to remove the hook. And you're able to fish in the same moment again. Put the bait in the position and you start fishing again. Det vi vil vise nu, det er en kombination af de to, hvor at vi kombinerer både dogtail og dogfoot, hvor at jamen, du har dogfooten, som giver kraftige vibrationer ud i vandet, der giver den tiltrækning af fisken på den lange sidelinje, og man har den flikkerne bevægelse, som dogtailen den kommer med, som virkelig trigger øjnene på adderen, så der får du en kombination af de to, og det er yderst effektivt. Både til de små, men især også til de lidt større ører. Der er jeg rigtig glad for den her kombination. You got it. I understand nothing. I think I got it. I hope you say everything. Wish you a lot of fun. It's a lot of fun. Please catch a fish with me. I will do my best. Kaster ud, lige lader den synke lidt ned, og så begynder vi at spænde ind. Og så mærker vi efter hukkene, og der var i hvert fald et huk. Så ser vi, om vi følger efter, eller om der kommer en ny. That was a really good bite. Yes. Nu må vi se, om det virker i praksis også. Lad vi den lige synke lidt ned, inden vi starter med at spænde ind. Og så, jamen ligesom det andet, kontinuerlig indspænding og mærke efter hukkene. Bum. Der var der fisk. Og her kan man tydeligt se, hvordan de bliver kroget yderligt, og de er meget nemmere at afkroge igen. Do it again. You see, this bait is not too big. Yeah. Når vi så har fået fisk på, så lige glæder lidt op, så rækker vi den lige her og kører dogfooten ned igen. Og så er den faktisk klar til at fiske igen. Meget simpelt, hurtigt. Ingen spild af tid og ingen snask på fingrene. Ud igen, og så må vi se, om vi kan få en mere. Der var i hvert fald et ordentligt hug. Der er et hug mere. Og fisk. Og som I kan se, selv de små fisk, der er den her ikke for stor. No.